Sådan. Jeg skal måle dit blodtryk, og du skal have en blodtryksmanchet omkring arm. Du skal lige trække dit ærme op, så det ikke er i klemme. Sådan. Og så skal manchetten sidde glat og stramt. Jeg lige dreje den lidt, sådan at den sidder. Sådan. Så skal du slappe armen af og lade den ligge helt stille ned og undlade at sige så meget til mig lige nu. Det er rigtig fint. Sådan. Jeg måle dit blodtryk, og du har været i hvile i 20 minutter, sådan at vi får den bedst mulige måling mest nøjagtigt. Jeg lægger manchetten omkring din arm, sådan at den ligger glat og stramt, og den ligger over arteria brachialis, og så skal jeg finde arteria brachialis. Den er lige her. Og jeg sikrer mig, at membrandåsen er åben ind imod din arm. Så puster jeg op. Og lukke luften helt ud, når man siger. Og dit blodtryk er 135.